Hej alle sammen og velkommen til den her video. Charlie, og hvad hedder det? Ja, jeg spiller lidt forskellige spil på Roblox. Ja, lige nu spiller jeg mest Kurogami. Ja, det er lige sådan her. Herovre har jeg nogle chilier. Masser af vinduer. Og godt med flasker, eller ja, flasker, æbler. Kokosnød. Så er der 2 kakao. Nogle stjernefrugter. Lemonlys. Ildsvamp. Og mint. Masser af mint. Jeg har mint herovre moonflower og flamingoflower. Og nogle blossoms. Og masser af kakao. Så har jeg lidt kaktus. Noget bambus. En lille smule jordvand med, ja, det er bare egentlig mest masse gode kvist. Og så har jeg, ja, magics. Så har jeg masser af mangoer. Og så herovre ved uden, der har jeg allerede klaret en opgave. Eller andet. Ja, jeg har klaret det hele. Jeg har klaret det hele en gang, og så har jeg betalt 1 billion for at klare det igen. Ja. Herovre er gearshoppen, og der er ikke rigtig noget der. Så kommer nyt om 35 sekunder. Og så er der bare andre redskaber. Og jeg har også det æg, som jeg kan åbne. Masser af mangoer. Hvad er det? Den er godt til. Den er lidt blødt. Jeg har frozen shelter sådan. Så der er masser af gode ting. Og der er ikke rigtig noget godt her. Måske hvis vi er heldige et andet sted. Ikke rigtig noget. Noget vandkande. Det er sådan. Jeg har masser af kokosnødder, fordi jeg vil gerne have de der. Og 15 bambus. Og min kakao er, det er en fin stor kakao. Den er 16.000, så hvis den får en mission, så bliver den rigtig god. Og der er også nogle af. Det er så godt. Jeg har godt en bambus her. Nogle af det. Så det her med bambus, så bliver der så. Og det bliver også noget muligt her. Du kan bare ikke få fat i det, der ved, hvad jeg skal på. Kæmpe mint. Der er også noget der. Hvis der er nogen, der kommer til at se mig, så altså det er ikke sikkert, men hvis der, så kommer jeg nok til at se, at det ikke har så meget mad. Det er fordi, at når jeg skal have mad, så skal jeg have rigtig meget mad. Og så skal jeg have en 20 mangoer færdig med det. Eller mere. Det er lidt, det er ikke dårligt.
Hvad er der? Nej, jeg har ikke rigtig noget der. Så hvis der er nogen, der kommer til at se den her video, så det er bare en spørgsmål noget, jeg ved rigtig meget om. Og ja, der er også nogle pets. Jeg har alle de her. Sådan det her, det er jo gratis for det nye event. Men hvis man gerne vil have noget godt, så skal man bruge nogle sådan penge herover. Det er det samme i æggene. Og jeg vil rigtig gerne have den her. Hvis jeg over til en anden have, og så tæller den en frugt og giver dig den. Og så når jeg har fået jeg har fået Robux, og så har jeg brugt det på det her, for jeg vil rigtig gerne have den her Moon Blossom. Det var der også i påske, hvor den havde Candy Blossom, men der spillede jeg ikke, så jeg nåede ikke at få den. Så ja, jeg spiller penge op, så hver gang jeg klarer det der, så med ugen, så kan jeg få noget, for jeg rigtig gerne vil have det. Og jeg er 12 år. Den regnbuekosen i. Altså, der er egentlig ikke rigtig så meget, jeg vil snakke om. Så nu ved jeg ikke engang, om der er nogen, der kommer til at se det her video. Det er mere for sjov og for, altså sådan, hyggeligt at lave den. Ja, jeg har også en TikTok-kanal. Der kan jeg kan lige skrive, hvad den hedder. Og hvis der er nogen, der ved, hvor man kan redigere videoer henne. Jeg ved det godt selv, men det er det bedste sted, jeg har fundet. Så hvis der er nogen, der har fundet det, så please lige skriv. Tænker nok, at jeg er så kendt. Så bruger den videoen efter en. Ja, please skriv, hvis I ved noget. Jeg bruger ikke så tit, måske en gang imellem. Måske en gang om ugen, hvis noget, jeg er ikke helt sikker. Jeg har også en ven, der hedder Martin, og han har også en YouTube-kanal. Den hedder Alle spiller også Go Garden, og ham synes jeg også, I skal kigge på hans videoer. Han er rigtig sød. Han kan også rigtig godt lide det at spille. Hans profil, eller hans første video har han en ny profil, så folk ikke sådan tager hans username, altså med mit username, hvis jeg vil være venner, det er Charming 500. Og det er sådan godt her. Ja, så det er egentlig bare det, jeg har at sige. Ja, hvis jeg har nogle spørgsmål eller noget, så kan I bare skrive. Ja. Jeg skriver også min TikTok. Mit TikTok-navn et eller andet sted. Enten i kommentaren eller i kommentaren eller på forsiden eller et eller andet. Men ja, han er rimelig god. Han har mange penge. Ikke så mange. Han er rimelig god. Men vi ses, hvis der er nogen, der går til at se den her video. Tak fordi I så med. Det er